Der skal danse finale fra Belgien, Wim Gewert, Inge Hansard, nummer 1 på ryggen. Og så fra Danmark, selvfølgelig næsten, kan man sige, Allan Tornsberg og Vibeke Toft. Vi har dem her. Fra England, Richard Porter, Els Porter, sidste EM's nummer 3. Så John Burns, Jane Littleton med nummer 7 fra England. Undskyld, der fik jeg sagt en for meget. Det er Brian Watson og Leonie Claudia fra Italien med nummer 12 på ryggen. Så er det med nummer 16 Kim Ryel, Cecilie Brink fra Norge. Sidste års sølvvinder Kenny McKechnie, Beverly Reese med nummer 21. Og endelig de forsvarende mestre Hans Reinhard Galge, Bianca Schreiber fra Vesttyskland med nummer 28. Og første finaledans, Samba. Hansard, og de har jo danset godt i dette mesterskab, Bjarne. Ja, det synes jeg bestemt, og jeg synes, det er flot at komme så hurtigt tilbage efter en lang militærtjeneste. De er kommet virkelig tilbage til toppen. Og de har altså også placeringer i VM 10-danse, altså det kombinerede mesterskab, de latinamerikanske og standarddansene, nemlig en anden plads ved VM og en tredje plads ved EM sidste år. I billedet er det Beverly Reese, skotten, egentlig født i Sydafrika. Skotsmester de sidste mange år. Og så anden dans, Cha-Cha-Cha. Vi talte før om de italienske pars, dansen på kattepoter. Her har vi den stik modsatte opfattelse. Det er meget maskuline præg, som skotterne viser. Det er meget powerful dans. Som altså sluttede den anden dans, nemlig Cha-Cha-Chaen. 3 danse resterer. Rumbaen, den sensuelle, som er Beverly Reese speciale, synes jeg. Og så Paso Doblen og Jiven. Många som ropar på sina favoriter.
Jeg synes, man kan se, at dommerne ligesom koncentrerer, sådan virker det på mig i hvert fald, de koncentrerer sig om førstepladsen for sig selv og andenpladsen for sig, og så slås de andre om tredjepladsen. Sådan virker det på mig. Den her rumba. Her bliver der altså lejlighed til at nyde skotterne McKechnie og Rees i rumbanen. Syv dommere er der i konkurrencen, og de har til at hjælpe sig dette beregnerbord med at regne bedømmelsen ud, når man efter den 5. og sidste finaledans er kommet så vidt. Det er jo således, at der dømmes placeringer. Her er det dommeren Lorraine, også instruktør. Hver dommer giver i hver dans, hvert par, en placering fra 1 til 7. De 7, der jo er med i finalen. Fjerde dans, Paso Doble. Det var så verdensmestrene, europamestrene, Gallagher og Schreiber, der fik lov at slutte af i billedet på Paso Doblen, finalens næst sidste dans. Og her synes jeg lige, man må bemærke, at de udtrykker virkelig harmoni og enhed, på trods af deres forskellighed rent fysisk. Ja, det hænger fantastisk godt sammen for Gallagher og Schreiber. Egentlig er de jo rent dansemæssigt en smule af et umage par, ja. Men danse, det kan de altså, hvilket vi også så ved sidste europamesterskab fra Aalborg. Det er især herren Hans Galke, der er helt fremragende, men hun støtter ham utrolig godt. Og så til konditionskrævende jive. Og her er det altså englænderne Porter og Porter, Richard og Els.
rytterne McKechnie og Rees, nummer 21. Allan Tornsberg og Vibeke Toft. Og med disse sidste jive-strofer er selve det dansemæssige med Vibeke Toft er det dansemæssige af årets Europamesterskab det 32. i rækken forbi. Nu er resten op til disse dommere. De skal fælde karaktererne. De skal træffe afgørelsen om årets europamester i de latinamerikanske danse 1990. Og dem har vi her for anden gang i træk. Hans Galke, Bianca Schreiber. Han 27 år, hun 26. De kommer fra Freiburg, hvor de begge to er ansat inden for kommunen. Og det er faktisk den første turnering, de har danset, men altså også vundet, siden de i efteråret i oktober måned blev verdensmestre i Montreal. Men ufortjent er det jo ikke, Bjarne. Nej, helt afgjort, og det er meget sjovt, at de andre par ligger og slår hinanden på skift, men de har holdt sig væk, og nu vinder de. Det siger noget om træningens betydning. Her har vi toerne, ligesom sidste år. Kenny McKechnie, Beverly Rees fra Skotland. Han er 26 år, hun er 24. De kommer fra Glasgow. Og så bliver det altså spændende, om der skal være dansk på tredjepladsen. Den tredje plads på medaljeskamlen. Skal det lykkes for Allan Tornsberg og Vibeke Toft? I så fald første danske medalje siden 1983 i de latinamerikanske danse. Dengang, hvor Lene Mikkelsen og Colin James blev mestre. Og damen, der får så mange knus af Kenny McKechnie, er Erika Aalborg, datter af dette IM's arrangør, Leif Aalborg. Og så på tredjepladsen. Der var den fra Danmark. Allan Tornsberg, Vibeke Toft. Deres første internationale resultat i den anden store internationale turnering, de deltager i. De havde deres VM-debut i efteråret i Montreal med en fjerdeplads. Og nu altså i deres første europamesterskab helt op på skamlen som nummer 3. Han er 23, hun er 22 år, bor i London, træner derovre og slider hårdt i det for at nå resultater i dansen. Og det må man sige, Bjarne, det er sket både hurtigt og med held. Ja, det er gået med raketfart. Det tør svært antydes. Det er normalt tager det en 5-6 år at nå den top. Det har de nået på faktisk 3 år. Men de er heller ikke kommet sovende til det. De to fra Aalborg Sportsdanserforening har arbejdet hårdt for sagen de sidste år. Især i London, hvor de er bosiddende. Men vi har også fået en kommentar fra dem til den første medalje i et europamesterskab.